Hej alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen, og velkommen tilbage til en ny Starstable-video. Inden vi rigtig hopper i gang, må jeg gerne huske at like den her video. Husk at abonnere på kanalen, hvis du er ny, og tryk på klokken ved siden af for at få en notifikation for hver evig eneste gang, jeg uploader en ny video. Du er også velkommen til at join min Discord-server, som der altid er et link til ned i beskrivelsesboksen, og så må du så rigtig gerne følge mine sociale medier, det står på starten af skærmen. Og så tænker jeg bare, at vi hopper i gang. I dag er det altså netop Starstables 8 års fødselsdag. Og som I godt kan se her, så er det altså, de har opdateret stallene, og der er ikke sket noget inde i stallen. Altså inde i ens egen stald, der er der ikke kommet noget overhovedet, hvilket jeg synes er lidt nederen. De har i hvert fald opdateret de åbne stalle, som er de her stalle, og jeg synes, det er så pænt. Jeg synes, det ser vildt pænt ud. Der er meget mere dekoration, altså jeg elsker de her lys heroppe, og det er bare blevet meget pænere. Men så er der også kommet nogle få balloner her. Okay, nogle få. Der er faktisk kommet rigtig mange balloner. Og det her, det er jo kun Silvergrig Gods, og det er over alt i Jorvik. Men der er også kommet en kode, og den her kode giver dig, jeg er ret til at se, altså den giver i hvert fald 150 starcoins. Jeg vil ønske, det var måske lidt mere, men altså, bare vi får starcoins. Men så har vi altså også fået, okay, kan vi se her, vi har fået tre gaver fra Starstable. Den ene, det er den her maske her. Og masken, den ser sådan ud. Det er en elegant maske. Lev dig ind i rollen med denne elegante maske, kamera, lys, action. Den er faktisk rigtig pæn. Og så er der den her, og det er så hatten til ens hest, og den har jeg allerede, tror jeg, fordi jeg havde, der var sådan en bug med, at det allerede var der, fordi at Starstable kom til at udgive dem før, og så videre, så købte jeg bare alle de der hatte, der var i Alarheim, men jeg tror allerede, jeg har den her hat, og så er der så også den her, og vi har allerede fået vores 150 starcoins, okay, super, men så har vi også fået de her blomster her, som jeg ikke kan vise, fordi jeg ikke har en sadeltaske, nå. Men jeg tænker, vi hopper over til Moorland, hvor det er, det hele faktisk sker. Altså, hvor hele den her festival er. Eller, det er jo ikke en festival. Det er egentlig bare sådan en fødselsdagsfest. Så jeg tænker, vi hopper over til Moorland, og så ses vi der. Når man kommer til Moorland, ser stallen altså således ud. Og jeg tror faktisk, at stallene ligner meget hinanden. Så jeg tror ikke, vi skal ud og tjekke alle de forskellige stalle, der er. Men de ligner i hvert fald hinanden. Fordi det her, det ligner den, der er i godset. Men yes, jeg synes i hvert fald, det er rigtig pænt. Nu er vi altså kommet herhen, hvor det er, at det hele bliver afholdt. Og som man godt kan se her, så er det, at vi har en opgave, og det er fødselsdagslederen, og hun siger, Starstable bliver et år ældre, så skal der fejres eller festes. Hvad med en skattejak? Der er anbragt forgyldt hestesko i hele Jorvik, som du skal samle op. Du kan bytte 5 forgyldte hestesko til en gave. Der er masser af gaver, så bare bliv ved med at lede. Tro mig, du vil helt sikkert gerne have disse gaver. Det vil jeg i hvert fald. Hehe. Okay, super. Har vi så fået nogle af hende nu? Tillykke med fødselsdagen. Og hvad kan vi så få for det? Okay, det ved vi faktisk ikke. Men har vi så fået andre ting? Tror jeg ikke, men vi har fået en kage. Der er sådan en fødselsdagskage her, som man åbenbart kan købe noget med. Ej, hvor fedt. Der er sådan en lille kage, man kan købe. Jeg tænker lige, vi køber en lille kage her. Og så det er jo egentlig bare sådan en lille genstand, man kan gå og samle lidt på. Så kan vi gå herhen, hvor det er, der er scenerekvisitter. Okay, ja, jeg har allerede de her to. Og jeg tror, umiddelbart ikke, der er andre ting. Nej, det er præcis, der er ikke kommet andre nye rekvisitter. Og som man kan se her, så er der vist noget fyrværkeri, så man kan sådan få affyret og så videre. Og jeg har faktisk noget fyrværkeri liggende i mit skab, så jeg tænker lige, at jeg henter det, og så vender jeg lige tilbage. Godt, jeg har fået hentet det fyrværkeri, jeg havde, og jeg havde ikke sådan super meget af det, men jeg havde stadig lidt af det fra sidste år, eller ikke fra sidste år. Det var faktisk fra jul her sidste år. Og lad os se. Wow, okay, man kan ikke engang se fyrværkeriet netop på grund af det her lille træ, der er her i vejen. Nå, så er der også en af de her store nogle, man kan få affyret. Lad os få affyret det. Ej, det er ret så fedt, og jeg tror, det er meget pænere. Jeg tror, det ser meget pænere ud, i hvert fald om aftenen. Altså, det her minder mig virkelig meget om nytårsaften, og jeg elsker nytårsaften i virkeligheden. Godt, og så har vi en sidste tilbage her, som vi kan få prøvet. Og det er den her, tænder lunden. Det er ret så cool. Her kunne man godt faktisk tage et billede og så videre. Nå, men jeg tænker, at vi tager vores hest her igen, og så smutter vi altså over til de her løb, fordi der er kommet nogle superløb, hvordan man kan få de her guldsko. Og efter vi har lavet det her lille superløb, vil man kunne lave et af gangen, er jeg ret så sikker på. Dagens fødselsdagsvedløb begynder om. Vær klar.
Fort Pinta lige rundt om hjørnet over ved James Held og Lykke. Okay, nu er vi altså kommet til Fort Pinta, og lige for en sikkerheds skyld tjekker vi lige, hvordan det hele ser ud. Og ja, okay, det ser faktisk ikke sådan rigtig det samme ud, fordi der var hul i taget ved de andre to, eller hul i loftet ved de andre to stalle, men ellers så ser det meget det samme ud. Men altså, det er ellers meget pænt. Jeg kan rigtig godt lide den nye opgradering, de har lavet. Lad os se, hvor er det løbet er. Jeg tror godt nok løbet er herover. Jeps, løbet lige her. Din særlige dag, Kate. Hip hip hurra. Hvis du krydser målstregen i dette løb, så får North Champ, eller North Charm, sin helt egen belønning. Han får lov til at lære noget ganske særligt. Held og lykke. Og man får jo 1500 heste-XP for at gennemføre de her fødselsdagsløb. Og man kun gør det en gang om dagen, og de er her i 2 uger, er jeg ret så sikker på. Så hvis vi lige får klaret det her løb, og så kan vi selvfølgelig få de her 1500 XP, for som man godt kan se, så er det, at North Charm også skal op i level. Jeg har trænet North Charm op i level i de 2 dage, tror jeg det var, eller var det 3 dage, jeg kan ikke huske det. Men jeg har i hvert fald fået trænet den en masse. Så jeg glæder mig til, at den kommer op i level 5, så skal jeg træne en af mine andre heste, jeg har fået købt. Og her er der endnu en gylden hestesko. Kan vi få den købt? Eller i købt, kan vi få taget den? Nej, det kan vi ikke. Nå. Men der er i hvert fald... der er også en der. Okay, der er faktisk en masse forskellige her. Dem skal vi da lige tage på udkig efter, lige efter vi har taget det her løb. Jeg var der ikke sidste år til Star Stable fødselsdag faktisk, så jeg har ingen idé om, hvad det er, at man sådan... kan lave til Star Stable fødselsdag. Og jeg har læst det på det her news... deres news-info-ting. Og der er det, jeg bare har læst sådan, hvad der er kommet og så videre, så det er egentlig bare lidt det, vi går efter at se det, der er kommet. Nu er vi altså kommet ind af målstregen, så vi kan få vores 1500 heste XP. Og super, lad os lige få det. North Charm er i hvert fald kommet rigtig meget op efter, og vi har også fået de her 3 gyldne hestesko. Jeg tror ikke, at det er nok, så jeg tror umiddelbart, at vi går ned og lige fisker efter nogle nye hestesko. Jeg kan se et lige her. Lad os lige få samlet det op. Super, ja. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, at vi måske gik rundt til alle de forskellige steder, og måske lige få samlet nogle af de her hestesko, der er her. Så hvis vi lige går igennem sådan de flere, sådan nogle flere områder her i Fort Pinta, lige for at tjekke, om der er nogle hestesko. Next Dang hestesko her ved ponyerne. Vi har fået taget de 2 hestesko, der var her, og den, der var lige her. Så det, så har vi i hvert fald fået lidt flere hestesko. Og jeg regner nok med, at efter vi har fundet de her hestesko, jeg tror lige, vi går op til hende her i Morland og lige ser, om det er nok hestesko. Og så er det, vi lige får en gave. Nu er vi altså over ved fødselsdagslederen, og vi har fundet nogle få hestesko, og man skal have 5 for at få en gave. Så hvad er det, vi får? Okay, vi får sådan en top, eller en trøje faktisk, en sådan Star Stable trøje. Jeg tror ikke, jeg kommer til at bruge den så meget igen, men altså. Jeg kan se her, at Madison har en opgave til os, og der står her. Officer Madison Hightower rapporterer for enhjørningsrumpatruljen, kaptajn. Strål mig ombord på din rumhest, så vi kan udforske galaksen sammen. Og der står her, god fornøjelse med at ride dobbelt med Madison. Der er ikke nogen mål. Før hende tilbage til hendes familie til fødselsdagsfesten, når du er færdig med at ride. Okay, så det er egentlig... Så vi skal egentlig bare ride... Altså, vi kan egentlig bare have Madison bag på vores ryg, eller hvad? Imens vi laver opgaver og rider og er til mesterskaber måske? Jeg tror umiddelbart, det er det, de mener. Men jeg har ikke lige lyst til, at der skal hoppe en lille Madison bag min hest. Eller på min hest. Det vil være lidt underligt. God. Og der er også en her scene heroppe, og jeg ved ikke lige, hvad man kan lave op på scenen. Så vi kunne umiddelbart godt gå op og lige få tjekket det ud. Okay, man kan danse eller hvad? Man kan lave skuespil, tror jeg. Ja, okay. Okay, jeg ved ikke lige, hvad det her er. Men... Ja, man kan i hvert fald lave skuespil her på den her scene. Det er da meget fedt. Og nu kan jeg ikke komme væk fra det. Nå, sådan her. Det er da meget fedt, at man kan lave skuespil. Jeg tror umiddelbart også snart, det var det for den her video. Jeg tror ikke, der er så meget inde i den her update. Og jeg kiggede jo på de her noter til selve updaten. Og så tjekkede jeg lige, hvad der vil komme i næste uge. Og de skrev jo, hør du bare, miau. Altså, det vil komme næste uge. Og der har været nogle små hints til, at der vil komme nogle nye katte, nogle opdaterede katte, så jeg glæder mig så meget til det. Og der står hestegodbidder her. What? Okay, man kan få en hestefødselsdagsgave. Ej, det er cute. Det er ret sødt. Så kan vi lige give North Charm en fødselsdagsgave.
gave. Okay, behandlingen er kun... Okay, mulig visse steder. Ja, super. Jeg tror faktisk, at jeg vil tage og finde de her hestesko, der er, så vi kan få det fulde sæt, så jeg kan vise til jer, hvordan det er, det ser ud. Og når jeg har fundet alle hesteskoene, så vender jeg selvfølgelig tilbage, hvor det er, at jeg ja, viser jer sættet, som man kan få til den her fødselsdagsupdate. Nu er jeg i hvert fald tilbage, og jeg har fået lidt af outfittet, og jeg har de hestesko, jeg skal bruge for at få resten af outfittet. Så jeg tænker lige bare lige, vi ser, hvad det er, vi får. Og vi siger, okay, her fik vi underlaget. Og her fik vi sadlen. Og det er sådan her sættet, sådan ser ud. Altså, der er det her lyserøde underlag, hvis folk de... Ja, godt. Der er det her lyserøde... de her lyserøde bandager. Så er det det her hvide underlag. Og så er der den her lille springsadel. Så er der det her lille hovedtøj. Faktisk alt er lillet. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det, da det var pink. Men det er også lillet. Og så er der jo den her sweater her. Men så er der altså også den her trøje, man også kan bruge. Så jeg synes altså, det er nogle meget pæne ting. Det er bare lidt nedad, at man ikke får stats for det. For som man kan se her, så er det, vi ikke får stats for noget af tøjet. Vi får heller ikke stats for noget af underlaget eller hovedtøjet eller så, og så videre. Så vi får faktisk ikke stats for noget af det, vi har fået i dag. Jeg tror umiddelbart også, det var det for den her video. Jeg håber virkelig, at du kunne lide den. Og hvis du godt kunne lide den, må du gerne huske at give den et like. Husk selvfølgelig at abonnere på kanalen, hvis du ikke har gjort det nu. Husk at like den her video, hvis du ikke har gjort det nu. Og nede i kommentarfeltet må du rigtig gerne skrive, hvad det er, du synes om dagens opdatering. Om du synes, den er god, eller om du synes, den er lidt underlig. Inden vi rigtig slutter af, så er det også lige har en lille reminder. Og det er, at hvis I for eksempel laver løb, så er det, I kan tage medicine på jeres hests. Altså, I kan bare tage medicine på jeres hest, og så er det, I sådan kan få dobbelt XP for det løb, I tager med hende. Og det er kun én gang om dagen, I kan gøre det. Og I kan faktisk også gøre det med Madison, og I kan gøre det med ham her heroppe. Og så kan I gøre det med hende her fra Dundle hernede. Altså hende her, Rania, tror jeg hun hedder. Man får også noget andet. Og der er i hvert fald to koder, man kan bruge i Star Stable. Den ene kode, det er for en selv, og den anden kode, det er for en for sin ven. Og den første kode, den giver dig 150 Star Coins, en smuk maske, og en partyhat og en fødselsdagsbuket til din sadel, som jeg har her. Og den anden kode, den giver 7 dage Star Rider, altså gratis Star Rider til din ven, som ikke har haft Star Rider før. Og jeg kommer til at skrive koderne ned i beskrivelsesboksen, så I sådan kan se, hvad for nogle koder det er. Og så tror jeg ikke, der er andet at sige, end at jeg håber, at I får en rigtig god dag. Så ja, husk at have det rigtig godt. Hej hej!